Velkommen til denne her række videoer, hvor jeg vil vise brugen af Autodesk A360. Vi bruger A360, når vi skal samarbejde med andre omkring vores bygningsmodeller. Og vi loader alle de bygningsmodeller op i A360 i skyen, således at alle har adgang til dem. Men inden vi kan gå i gang med at loade filer op, som altid skal loades op, i hvert fald når det er Revit-filer, vi skal samarbejde med, altid skal loades op inden for Revit af via Collaboration for Revit. Men først skal vi logge ind. I har fra Kias side fået tildelt licenser til A360. Uden dem, der får man kun en, jeg tror det er 30-dages trial. Kia har fået tildelt en server, sådan så man kan på Kia arbejde. Også hjemmefra i og for sig. Man skal bare logge rigtigt ind. Man starter med at skrive op i til browservinduet herom. A360.com. Lige så snart man skriver A360, så dukker der som regel noget op. Så går man ind og vælger sign in. Og der logger man ind med ved hjælp af sin konto, som man har, når man også skal installere programmer fra Autodesk hjemmeside. Det er vigtigt, at det er Team Kia BIM, der skal stå heroppe i venstre side. Hvis I har oprettet forskellige projekter tidligere, så vil I kunne klikke på jeres bruger, der er heroppe i højre hjørne. Man kan lægge et billede ind, som jeg har gjort her, men man kan også bare have nogle initialer stående. Her kan I se, at jeg i tidernes morgen faktisk oprettet noget, der hedder Kia Antonsen. Som var en trial, og der har jeg skiftet over, så min default er Team Kia BIM, for det er den, jeg bruger nu. Hvis I ikke har Team Kia BIM som default, fordi I eventuelt har oprettet en trial på et tidspunkt, så kan I gøre det inde under settings, og så kan I gå ind her og sætte det til default her, ved at klikke på den der. Nu har jeg jo sat min til default, derfor kan jeg ikke klikke på noget her. Det er den måde, det fungerer på. Når man skal tilbage og rundt herover, så klikker man herover på B'et, så kommer man tilbage. Og noget af det første, vi skal gøre, det er at oprette et projekt. Men projektet, for at vi som administratorer kan finde ud af, hvad det er for nogle projekter, der ligger derinde, så vil I kunne se, hvis jeg går ind under All, så kan jeg jo se alle projekter, der ligger herinde, og det er ret mange. Og de hedder alle mulige forskellige navne, men det skal gerne laves sådan, så de er ensrettet i navngivningen, så vi kan se, hvornår de er oprettet og hvem der har oprettet. Jeg ved godt, man kan se det herovre, men vi er blevet enige både på dansk og international linje, at vi kører efter en speciel navngivning, og det er vigtigt, at man bruger den her navngivning. Gør man ikke det, så kan man faktisk risikere, at vi som administratorer går ind og sletter alle de projekter, der simpelthen ikke er navngivet på den måde, som vi gerne vil have det. Så derfor går jeg lige tilbage til Own by Me, og så går jeg ind og kigger på filnavngivningen. Der er lavet en lille beskrivelse af det her. Der er lavet et eksempel. Vi skal vide, hvornår vi opretter projektet, om det er forår eller efter, altså autumn og spring, eller spring og autumn. Og vi er over i autumn, altså efterår, og jeg bruger Revit 18. Jeg har flere projekter på et semester, jamen så kan de navngives projekt 1, 2, 3 osv., project 1. Og den klasse, man går i, skal jo også angives. Hvis man er international linje, så bruger man som eksempel her, JI og så videre. Der er som regel ikke mere end to klasser på international linje. På dansk linje er der ofte fire klasser, der bruger vi A, B, C og D. Og så er grupperne i klasserne jo inddelt. Så når man arbejder sammen med det her, så er det gruppe 1, 2, 3 og så videre. Man kan eventuelt bruge sine initialer, hvis man bare prøver det af for at prøve det med sig selv. Og så kan man skrive sine initialer der. Så jeg vil bruge den metode, der står her. Nu er det en lille smule anderledes, når det er underviser. Der er jeg jo ikke en gruppe som sådan, og jeg går heller ikke til semester. Jeg kan bare bruge nogle af de første. Så når jeg går ind, så kan jeg sige, at det er autumn, og det er 17. Det er Revit 18, så jeg skriver R18. Og det er ret væsentligt, fordi vi kan ikke arbejde på tværs med forskellige programmer. Det er meget, meget vigtigt, at vi har den samme version. Alle sammen, der skal arbejde på de samme projekter. Og det er fordi man med en version 17, ikke Revit version 17, ikke kan åbne en Revit version af højere rang, det vil sige af nyere dato. Det vil sige en Revit 17 kan ikke åbne Revit 18, derimod kan en Revit 18 godt åbne Revit 17. Når man arbejder i A360, så skal det være af samme version, så derfor bruger vi også navnet her. Så Revit 18, nu er det her jo sådan set andet semester, og der bruger jeg typisk back nummeret, og det er bygningskonstruktør andet semester, og det er et, som jeg så har til sidst her, det er bare mine initialer. Og så siger jeg create. Her der kan man uploade, hvis man vil dele filer. Det kan være
Excel-ark, Word-filer, det kan være PowerPoints osv., så kan man faktisk godt dele det herinde. Revit-filer kan man også dele, men man arbejder ikke på dem heroppe, så det er kun, hvis man måske skal dele. Families for eksempel kunne man lægge op her, hvis man gerne vil dele dem også. Så der kan man altså lave noget om. Ellers foregår alle Revit-filer, som man skal arbejde i, det foregår ved, at man åbner sin Revit og loader dem op derindefra. Jeg kan se, der er kommet en ny en, der hedder Home her, men ellers klikker man normalt på B heroppe, og så kan man ændre det. Hvis man finder ud af, at det navn, man nu har lavet, fordi I ikke er fuldt den rigtige angivelse af navnet, jamen så kan I også rette det herinde, og det er relativt nemt. Så man klikker på sit projekt herovre, og så kan man gå herhen, og så kan man bare klikke her, og så kan man døbe navnet op. Når man vil invitere nogen, eller hvis man vil invitere nogen i sit projekt, det kan man jo selvfølgelig godt gøre. Nu har jeg jo ikke det, jeg lige har oprettet det her projekt hernede, så der er ingen filer i her, men jeg kan godt invitere personer ned i det her projekt. Og det foregår ved at sige invite her, så den af jer, der opretter det her, skal selvfølgelig invitere nogen til at bruge, så man kan arbejde sammen. Man har nogle roller herinde. Ofte vil det jo være, at hvis det er gruppen i klassen, så skal det være editor. Sørg nu for, at det er editor, for ellers kan de kun se filerne, og de kan ikke rette i dem. Så det er vigtigt, at man står som editor, når man bliver inviteret herind til. Men det kunne jo godt være, at man havde brug for, at nogen bare kiggede. Det kunne være en underviser for eksempel. Jamen, så kan man invitere underviseren, og så kan man bare sætte underviseren til viewer. På den måde fungerer det. Nu har jeg ikke nogen, jeg vil invitere her, så jeg hopper ud af det her. I næste video, der vil jeg vise, hvordan jeg overfører mine projekter inden for Revit af og herind til. Det er faktisk sådan herinde, og der kan man godt oprette folder sig ind. Det er, og man kan også flytte sine filer, sådan, så der er ligesom en systematik og en orden herinde. Den orden, det er ikke noget, der vil afspejle sig ind i Revit, når vi kommer dertil. Og det vil I kunne se. Nu prøver jeg at oprette en mappe her. Og det kan bare være test. Og så vil I se, så ligger der faktisk en mappe der, men den vil ikke have nogen effekt umiddelbart inde for Revit af. Så næste video viser jeg, hvordan jeg får klaret det med at få filerne op i skyen her, sådan så vi alle sammen kan arbejde i filerne.